Halløj og velkommen til, og glædelig jul, glædelig 24. december. Håber I får en rigtig hyggelig og forhåbentlig også ja, dejlig dag. Vi skal spille creative, det skal vi i hvert fald. Og vi skal ind i den her, det er solo escape. Vi skal simpelthen træne til med julemand, og så derfor har jeg taget ham på. Jeg købte det her skin som lidt som en joke, fordi han ser lidt dum ud, og man kan ikke se det lige her. Jo, lidt måske. Ja, man kan også se, at han har sådan en lille mave. Den stikker lige lidt ud der. Man kan ikke se det meget, men lidt kan man godt. Så synes jeg, det er lidt sjovt. Men nu kan jeg så meget godt lide ham, jeg synes, det er mega nice. Så ja, ham rocker vi simpelthen i dag. Jeg skal ud fra, jeg skal nok lige have mad af. Jeg har taget min nissehue på. Det, hvis I kan se det allerede, det havde I nok. Ja. Den har jeg lige fået købt. En rigtig flot. Den er faktisk lidt lang, så nu har jeg lige sådan holdt den af her, så man kan se, at det faktisk er en nissehue. Og ikke bare en eller anden. Jeg ved ikke, hvad det skulle være. Nå, okay. Vi skal bare i gang, tænker jeg. Så Johnsy her, han kan få noget kakao. Og han kan blive julemand. Han kan faktisk godt lige få noget kakao til starten af. Bare lige sådan, så... Jamen, han er sgu dejlig, ham her. Nå, okay. Nummer 1, der er låst. Glædelig jul! Hvad har det her med julemand at gøre? Er julemanden sneaky? Kan han finde... what? Wait. What the f... Jeg er allerede forvirret, det er ikke godt det her. Wait a minute. Okay. Level 3. Nå, vi skal der. Okay. Det er lidt mere sådan en ninja træning end at blive julemand, synes jeg. Okay. Level 4. Big brain. Level 5. Næ, skorsten. Det er julemandstræning, det her. Sådan, jeg tror ikke, det sidder ind i en skorsten, hvis jeg skal være helt ærlig. Men, jeg kunne godt ud fra, men... Præcis, jeg kunne ud fra, at der er fall damage. Men der, den dropper, eller hvad? Så jeg skal egentlig bare hoppe lige ned. Der er fall damage. Så man skal skynde sig ned. Okay, jeg forstår. Okay. Vi er stadig godt. Åh, for sejt. Man, nej. What the? Okay, jeg ved ikke, hvor tæt på den er, den der, men jeg gider ikke blive ramt af den. Jeg stadig ikke taget fall damage. Det er det, the win. Oh nej. Ej, 103 fall damage. Så det er faktisk lige for jer. Okay, den kommer også lige rundt på mig. What, man skal være hurtig. Men det skal julemanden jo også være, så det giver faktisk ret god mening. Han skal rundt til alle husene. Så skal man være fast as fuck. Nå, den kan jeg ikke lide den her, fordi der er sådan stress på. Jeg hader ting med timer på. I don't like it. Ingen fall damage. Og så ned på den her. Lifehack. Det er næsten for meget. Og der. Nu er jeg bange for, at den kommer lige bag mig. Ikke tage mig. Jeg skal gøre sådan der, Og så ned, Uha, okay. 0 ud af 3. Så er det her. Så er der så mange ting, som man kan lege med. Men 3 skal væk. Så skal bare vælge 3 ting, der skal væk, eller hvad? Den der, den skal nok væk. Ja, det kan godt se, det er ikke legetøj. En tank? Ej, det er en legetøjstank. Så må man nok godt. Hvad er det her med koraller? Nå, den her. Okay. Hvad betyder når kids... skal crouch, når børnene kigger? Nå, så skal man også hoppe over her, og så skal jeg crouch. Og det er, at... Jeg går ud fra, at de kigger, når det er blot. Ja, okay. Og... Det er faktisk, den gør også god mening, den her, fordi børnene skal ikke se. Så er der en bog! Hvad fanden? Og passer på bogen den her gang. Jeg tror, det var ikke den der bog. Det ved ikke. Det var det.
Sneaky, og så løb! Dommer! What? Er det hacks? Løb, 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 løb. Okay. What? Så skal vi have en uden at åben. Nej. Skal jeg være Kraus til os? Kan jeg bare skal åbne den nok gange? What? Hallo? Det hvad så står her? Altså, jeg er forvirret. Hvad fanden? Hvad skal jeg? Dommer. Det er godt nok en irriterende dør, det her, synes jeg. Hvis jeg lukker den selv igen. Dansen ind. Nej, okay. Jul, man kan ikke gå tilbage her, ellers juletræet kan heller ikke have noget at sige. Hvad er det med jer at gøre? Jeg fatter ingenting. Jeg forstår stadig ingenting. Altså, virkelig. Det er godt, at ikke står med. Det er godt, man ikke dør, når man skal gøre det. Og der stod en death counter, fordi jeg er død mange gange så. Hvad de kigger på? Ham der, han kigger. Wait a minute. Er det en ting? Fuck, jeg er klog. I hvert fald, når man lige har brugt lidt tid på at prøve alt muligt andet, som ikke virker, så er det rigtig klogt, at jeg kunne regne ud. Hvad skal her? Nemt. Jeg tror, jeg skal finde en rigtig rækkefølge, jeg spammede bare. Fint nok. Skal samle tre. Nævert. Collect. Collect. Og der var noget der. Og der er noget der. Okay. Og... Hvor er der mere? Ja. Fundet. Nemt. Okay, jeg bliver den bedste julemand nogensinde. Nå, hvor mange bamser er der sikkert? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tæller du med? Tæller de dem er 3. Vi prøver med og uden. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 24. Bip. Det er for mange. Det er nok for mange. Kan jeg reset? Ja, har jeg udlagt mappet nu? Submit. Det var fejl. Nå, så, okay, så viser den. Okay. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Hvad er det for at give den på? Hvorfor gør den det der? 24. Hvorfor tager den en med på hver? Det er da ikke bedt den om. Okay, nu prøver vi så godt sådan her. Okay, så siger vi en. Så siger vi der. Og så trykker. Det var det 21, fordi de tre andre ikke tæller med. Det var det. Okay, så de var, det var imposterne. Nej, okay. Altid til højre. Åh nej. Det virker ikke sjovt, det her.
det her med juletræning at gøre, fordi altså julemanden han bruger skorstenen. Det ved alle. Så altså det er jo fuldstændig ligegyldigt. Nå, det var det ikke. Okay, skide godt. Hvad skal vi spørge på trapper, eller hvad? Åh nej, ikke eller andet åndssvendt noget igen. Oh my god. Kan jeg gå op nu? Okay. Er det bare fordi man skulle huske mælk og... Okay. Det må han ikke glemme. Search! Der er ikke noget her. Okay. Så skal jeg kunne komme derop i. Okay. Så jeg skal noget, der er tynd. Hvad der? Er det en del af... Det er en del af den der, okay. Anden. Kæft, det er... Altså smooth parkour med at være en and. Ja, okay, så... Op. Og... Skal vi fortsætte med at være en and? Nej, skal vi ikke, okay. Vi skal simpelthen finde kul, okay. Det er til Nautilisten. Men der er kul der. Hvordan, Nå, mens vi lige er ved at jøre en kul her. Skal jeg bare en... Okay. Det bliver hyggeligt, det her. Der har vi 3, 4, 6 styks. Okay. Hvad ønsker I til jul? Forhåbentlig ikke kul. Det... Så vil det være galt. Fordi jeg ønsker mig... Ikke rigtig noget. Da jeg kom i den alder, hvor... Ja... Jeg er sgu lidt ligeglad med at få julegave. Tøj ønsker jeg mig. Og så ønsker jeg mig sådan en... som jeg sidder for, fordi jeg har betalt lidt af den selv, for den er lidt smut jo. Sådan en Go XLR-ting til at styre lyd og sådan noget. Mikrofon, man kunne sætte i, og så skulle man... Det skulle gøre lyden bedre og sådan ting. Og nemmere at styre. Som jeg så skal have sat op på et eller andet tidspunkt. Hvornår det bliver, det ved jeg ikke. Det kommer nok ikke til at ske med det samme. Og man skal bruge kullet. Hvad skal jeg bruge kullet til? Kan jeg det egentlig bare nogen? Hvorfor? Nå! Wait. Var det det? Okay. Det er godt. Så ja, det er nok egentlig bare det jeg ønsker mig. Altså, ja, tøj som sagt, det kan man altid bruge. Hvad ønsker I jer? Så går den så ned i kommentarerne. Det kunne da være nice. Nå, hvad er det her? Er der hul i tæppet, eller hvad? Et. Hvad er der hul i tæppet? Er der hul i ud også? Det er der også. Wait, er det... Skal vi se, hvad dans? Det bliver et stykke... Vi skal have noget juledans. Vi skal have den her. Sådan der. Okay. Og ja. Og heldigvis er parkouren ikke sådan det sværeste, for det er jeg sgu ikke så god til mere. Og men det er langt. Okay. Nej, der er en timer på. Løb! Hvor skal jeg hen? Jeg ved det ikke. Ind i den her vej. Ej, okay. Okay, nu ved vi, hvor vi skal ind. Så vi skal bare lige ud her. Det skal vi ikke. Vi skal lige over den her. Og så skal vi lige ind her. Og... Ikke sidde fast. Nej, det er jo... Nej. Jeg sidder fast igen. Hvorfor er det, jeg sidder fast hver gang? Jo. Smooth. What? Den er en melodi, eller hvad? Wait. Nå, så skal jeg sikkert... Okay, så skal jeg... Den her. Næh. Hvad er det her for noget? Åh, det er bjælleklang. Man kan ikke se forskel på dem, vel? Næh. Den her.
Og der er noder på for søren da. Okay, så det er F. Nej, wait. F og F. Nej, what, hallo? Hvorfor viser du mig hele tiden? Jeg gør ingenting. Så det er ikke rigtigt nu. Nå. Okay, så du. Pis. Nah, fuck. Down. Jeg er ikke fandt på noder og sådan noget her, så. Du. Nej! Nej, så stopper den! Nej, jeg skal fortsætte. Oh my. Bjælleklang over stok og sten. Sådan! Og der er fem ting, der er nå, sådan noget find. Spot the difference. Okay, der mangler en bjørn der. Okay, det er herovre, jeg skal skyde. Okay. Der er... Den mangler en... Der er en nissehue der. Jeg kan ikke skyde herovre. Har du? Og den der. Ja. Så er der jo... Så er der her. Der er en Nintendo og noget... Fly og sådan ting. Og en tank og lidt... Det nå, det... Okay, det er faktisk det hele lækkert. Okay. Så er der... Sengen måske. Er der med sengen? Den andre farver. Wait. Hallo. Den er anderledes, den, ikke? Jo. To lyses ting. Ja, yeah, og der er tre bøger med et eller andet ovenpå. Der er jo noget med juletræet. Nå, den vender omvendt. Lagmand, den vender omvendt. Okay. Men så er den sidste, så er det jo sengen. Hvorfor kan jeg ikke? Det er sengen. Hallo. Jeg har fundet den. Det er den der. Jeg tænkte, at jeg skal ud. Det går godt, at den mener, det er noget andet. Det var simpelthen den der. Er den tom, eller hvad? Nej, den er sgu da ikke. Det er altså... Er der nogen, der sidder og forklarer mig, hvad er forskellen på den der? Og den der. Men det der, det er ingen forskel. Det var en bug. Det var en bug. Make your feet start tapping. Tap. Lad os alle bide. Du. Hvad skal jeg? Der er noget musik. Jeg spiller musik, synes jeg. Jeg er stadig låst. Det er dansk ved sådan en juletræ, måske. Det var ikke den, jeg ville. Næh, hvem der er juletræ? Er jeg død nu? Nej, det er ikke. Sådan, okay. Ja. Hvor brænder det hen? I pejsen, eller hvad? Jeg kan ikke se noget brand. Hey. Jones er blevet hot. Hvor kan man gå ind i den? Vi er back. Okay.
Ja, hvad var det, vi skulle her? Jeg skulle lige noget. Vi skulle, noget ild, det var rigtigt. Hvilket var grunden til at en i pejsen. Som, det kunne jeg ikke. Så vi skal slukke noget ild, som ikke er der. Wait, er der noget herinde? Det må da næsten... Wait. Der er et eller andet derinde. Oh. Hvorfor gør den det der? Okay, min mod... Jo, det bugger der helvede til. Nå, okay. Altså, der er noget ild der også, i princippet. Wait. Og der er noget hul. Er der grab a bucket? Man kan godt komme ind, åbenbart. Der kan man. Noget water? Noget vand? Okay. Wait. Kan man komme ud nu? Nej. Jeg har fundet en spand. Og jeg har fundet noget vand. Nå, spanden har noget... Jeg skal fikse spanden. Ah, er der noget værktøj sted? Vi kigger lige her i. Der er sgu en hammer. Find en bog også nu, hvad er her? Er det en bestemt bog, jeg skal finde? Det må da være herinde. Der, det er den der bog. Ja. Hvad skal jeg bruge en bog til? Okay. Så nu kan vi hente vand. Sådan. Ja. Så har vi vand. Og så kan vi så komme ud. Næh. Jeg forstår ikke helt. Kan jeg... Nu er det ude. Ah, okay. Okay, det var det, jeg skulle slukke. Jeg tænkte, det var sådan noget brand i skoven eller sådan noget. Men det kunne jeg heller ikke lige høre. Okay. Det var da en hyggelig lille julemap. Ikke dårligt, ikke dårligt. Nu har jeg slet ikke set, hvem han lavede det. Det var Kalibille. Jeg har aldrig hørt om på. Det var meget hyggeligt. Det var sådan, ja. Ikke noget sådan vanvittigt svært noget, men det behøvede som heller ikke være for min skyld. Det var, jeg havde ikke lige så meget tid, så det var nemmest lige at spille noget creative. Det plejede at tage så lang tid. Ja, man har lidt travlt her på jul. Men tak for at I ser med på den her video, og glædelig jul selvfølgelig. Håber I får alt det, I ønsker jer, og som jeg ønsker sig nok noget længere end min, så det går bare, I får det hele. Men i hvert fald får noget, I godt har ønsket jer. Simpelthen. Så tak fordi I ser med på den video. Hvis I kunne lide den, smid den meget gerne en like, og så abonner på kanalen lidt, og så kan man så pris på. Og så igen, have en rigtig, rigtig god jul. Hej.